sagde hun ikke noget? Sagde hun ikke, hvorfor at vi ikke skulle passe ham? Majse Kaj, for fanden, jeg har 200 kroner tilbage. Jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre, altså. Og Connie er på nakken af mig, og Bo, han var ved at pamme mig ned i går. Hold nu kæft, Stig. Majse Kaj, vi bliver sgu da nødt til at gå ned og give ham den gamle en undskyldning. Du er kraftedeme så dum, mand. Har du overhovedet ingen stolthed? Du gør bare, hvad de siger, ikke? Hvis de siger løb, så løber det. Hvis de siger stå, så står det. Hvis de siger sæt, så sætter der kraftedeme. Du er kraftedeme så dum, Stig. Kaj. Jo, mand, men du er ikke noget menneske. Du er en hund. Hvor? Kaj. Skriv med dig, din idiot.